Velkommen alle sammen til det her kald med BioPorto og muligheden for at stille spørgsmål omkring Q3 og i det hele taget forretningen. Jeg hedder Ture Østergaard fra H.C. Andersen Kapital, og med mig har jeg Peter Eriksen, som er CEO, og bag ved skærmen har vi alle sammen set Ole Larsen, CFO. Tak fordi du er med, Ole. Jeg er sikker på, at der er brug for det. Jeg indleder lige kort her med at sige, at BioPorto nu er 815 millioner kroner værd, og er altså markedsværdi og 25% op år til dato. Og i går kom jeres regnskab for Q3, og det vi havde i tanken, det var lige at super kort sætte nogle bemærkninger på det, men så gå ind i de mere forretningsorienterede ting. Og I er alle sammen meget velkomne til at stille spørgsmål i chatten, så skal jeg nok sørge for, at de kommer til. Og den næste ting, jeg lige vil sige, det er, at det her bliver optaget og bliver lagt op på nettet, så hvis man ikke har set det, så kan man gøre det. Velkommen, Peter. Tusind tak, Tor. Skal vi lige prøve at gå lidt ind i jeres highlights her for Q1 til Q3? Altså, jeg tænker Q3 primært. Ja, sagtens. Hvis vi kigger på Q3, så vi har jo forfærdelig masse aktiviteter i gang, selv ved at være en forholdsvis lille organisation. Vi har den her uge startet med at indsamle prøverne til vores COVID-19 test, virustest, og det gør vi på UC Davis i USA, og sådan for ikke at være ikke nationalistisk, så gør vi det der, fordi altså, de testresultater, vi får i et amerikansk center, det kan vi både bruge til CE-mærket, til den danske lægemiddelstyrelse og FDA, og hvis vi gjorde det samme her i Danmark, vil vi kun bruge dem i Europa. Så det vi startede op nu, forventer at være færdige og have testet det færdigt midt december. Og der kommer vi selvfølgelig ud med resultatet. Det der er altafgørende for det, når vi snakker om de her tests, det er jo, at vi har en forholdsvis høj sensitivitet og specificitet. Og det kommer jeg til at snakke lidt mere om senere, fordi vi ved jo især i Danmark, at vi hører, at der er nogle af de her antigen-tests, som ligger med en sensitivitet på omkring 50-60%. Og der er det jo vores forventninger, at vi ligger væsentligt højere. Der hvor vi har lidt modstand for vores, fra pandemien, det er i forbindelse med indrulleringen af vores pædiatriske trial, som vi havde forventet at være færdig med ved udgangen i år. Og der kan vi mærke, at især et af de største hospitaler, som er deltager i vores klinisk forsøg, der hedder Texas Children, har lidt svært ved at indrullere patienter, og derfor har vi guidet, at vi forventer den indsendelse i første kvartal næste år. Og hvis I alle sammen kigger på kortet over Texas i USA, så kan I se, at Texas er en af de områder, som er hårdest ramt af pandemien. Hvis vi kigger på vores salg, jamen så har vi over de sidste 9 måneder vækstet forretningen med 58% på indgang. Og det mener vi faktisk er fantastisk flot, set i øjnene med, at der har været en pandemi. Så vi ser ikke nogen større influering på selve salget. Men det er også forholdsvis let. De bestiller de indgang, de skal have. Vi har jo et begrænset antal centre, som vi har sagt, fordi at vi ikke har en godkendelse endnu, så der kører vi det research use only. Så det går meget planlæsning. En ting, som ikke står på highlights, det er, at vores NGAL dipstick, som vi forventer at få godkendt i Europa, den er stadigvæk forventet at blive godkendt i Europa inden årets udgang. Og så har vi selvfølgelig den glædelige meddelelse, at vi har haft en fortegningsemission, som gik fantastisk godt. Den blev fuldtegnet, og vi kan endda sige, at den blev faktisk næsten 200% overtegnet. Så vi er enormt glade for den støtte, vi har fået fra de aktionærer, som vi havde, men også de nye aktionærer, der er kommet ind. Og så forventer vi, at guidance for 2020, at vi fastholder det. Vi har et toft fjerde kvartal, men vi har også nogle store ordre, som vi ved allerede er i bogen, så vi ser på det med meget stor fortrøstning. Så vi må have lov at sige et meget travlt Q3, men også et Q3, der virkelig viser, at vi er på rette vej med BioPorto.
Det ser bestemt sådan ud. Skal vi prøve at dykke lidt ned i nogle af detaljerne? Altså, jeg ved ikke lige, hvor meget tid vi skal bruge på selve tallene her. Den tror jeg ikke, der er så mange, der er i tvivl om på nogen måde. Er der ikke noget, du vil bemærke? Nej, jeg mener jo, at på nuværende tidspunkt, der, det der er væsentligt, det er, hvis du går til den næste side, at hvis vi tager trendkurven på indvalg her til højre, så kan vi se, at selv i det miljø, hvor vi er, der er der en forholdsvis høj vækst på vores indgald. Og vi skal stadigvæk huske, at masser af det er research use only. På den positive side starter vi, kan vi også se nu, at resten af verden lige så langsomt begynder at kigge på det her. Og det er vi selvfølgelig glade for. Og der har vi så nogle forventninger til næste år, at resten af verden, lige så snart vi har den her clearance, at den virkelig også begynder at tække op. Så vi har sådan en dobbeltsidig effekt af tingene. Så det er det eneste, jeg kan addere til tallene. Og hvis vi kigger på EBIT, som vi faktisk ikke har med i nogle af plancherne, så ser det også rigtig, rigtig godt ud, at vi i hvert fald når vores guidance, hvis det ikke bliver lidt bedre. Jamen, det er jo, altså grund til, at jeg ikke lige giver tallene for Q3 så meget, det er, at jeg tror meget, at investorerne de kigger enormt meget fremad på de ting, der kommer. Så jeg tror, ja, vi skal bruge mest tid på det. Altså den her, er der vel ikke så meget at sige andet end, at nu har I så 100 millioner kroner eller noget, der ligner i kassen, og de rækker jo hvor langt? Ja, altså det, som vi skrev i prospektet, det var, at I rakte til Q4 i 2021. Men hvis vi ser på de prognoser, som vi har lige nu, jamen så snakker vi måske Q1 2022, at vi har penge til. Og det vil jeg så lige sige til nye investorer. Det er første gang i BioPortus historie, at vi ikke giver barriere skud og hente penge. Så en fantastisk opbakning, men det vi skal bruge pengene på, er jo selvfølgelig også meget væsentligt. Det er at lave coviden færdig. Ja. Så er det og selvfølgelig at få godkendelsen til adult, efter vi har fået børnegodkendelsen. Men lige så meget er det jo også nødvendigt, at lige så snart vi har lavet den her submission og kigger på de resultater, som vi sender ind til FDA, jamen så begynder vi jo at lave en opgradering af den amerikanske organisation. Jo vel har vi Roche og Siemens som samarbejdspartnere, men der er ingen tvivl om, at hele organisationen og supportfunktionerne osv. skal være på plads, når vi forhåbentlig får den her godkendelse fra FDA. Jamen, så lad os kaste os ind i grund til, at den her altså overskrift med er jo selvfølgelig, at det er jo hvad kan sige, hovedsporet fremadrettet. Så måske du lige skulle prøve at knytte nogle kommentarer til, hvor I står der. Jamen, der hvor vi står, det er, at vi submitter den pædiatriske, som jeg lige har nævnt i første kvartal, og så kan man vende om at sige, så er det meget op til FDA, hvor lang tid perioden tager, inden at vi får godkendelse. Det har vi ikke så forfærdelig meget indflydelse på. Maksimalt bør det tage 150 dage, men igen, da de har været igennem efter indkald før, og vi har en fornuftig relation med dem og nogle dygtige og stærke folk i USA, jamen så håber vi jo på, at vi får den godkendelse så hurtigt som muligt. Og lige så snart vi har feedbacken fra FDA, jamen så begynder vi at sige, er der noget af de adulte, som vi har, der skal laves om eller redigeres, og så går vi i gang med det adulte og færdiggør det så hurtigt som overhovedet muligt. Men lige så snart vi har det pædiatriske, jamen så åbner det jo op for, at alle børnehospitaler i USA kan begynde at bruge vores test. Og mere, at barnet kommer ud til verden. Vi tror på, at selv godkendelsen fra børn giver en meget positiv effekt på resten af verden, for de venter på en godkendelse i det amerikanske system, og om det er pædiatrisk eller adult, det kan være med til at åbne markedet i resten af verden forholdsvis hurtigt. Så
Og adults, der har vi ingen tidsplaner for, hvornår vi kan gøre det færdigt. Det kommer simpelthen an på, hvad er det for en feedback, vi får i forbindelse med godkendelsen til børn. Og så kommer vi med et estimat derefter. Det, der er fordelen med det her, det er, at børnestudiet kører vist som noget, der hedder de novo. Nu bliver det lidt teknisk. Og det betyder, at vi får vores egen registrering. Og det vil så sige, at når vi skal have voksen godkendelse, så skal vi ikke måle op mod en tredje part eller anden, så skal vi bare bevise, at de voksne er lige så gode som vores indsendelse til børn. Og det er noget nemmere, når man skal sammenligne med sit eget produkt. Så derfor så tror vi på, at den proces bliver noget mere smidig. Det er at få den første godkendelse igennem, og det er jo derfor, vi valgte den OBO. Det er fordi, vi får vores egen registrering. Så derfor så tror vi, at adulte på AKI-området eller på nye område bliver lettere, og så når vi skal have nye indikationer, også bliver væsentligt lettere, fordi vi har vores egen registrering i FDA. Godt, og så kan jeg se, Peter, der er masser af spørgsmål til COVID-19, så jeg vil tillade mig at gå lidt over i det, fordi jeg tænker, der vil være en del spørgsmål til det. Måske du lige skulle bare lige super kort opsummere, hvor vi står. Og jeg kan så godt sige, at en af de ting, folk meget gerne vil vide, det er sådan helt lavpraktiske ting. Altså, hvordan foregår det her, og hvornår, og hvordan? Sådan, måske du kunne forklare processen her, indtil vi er på markedet, og hvem skal sælge det, hvem skal producere det, og så videre. Ja, sådan meget lavpraktisk, så kan jeg sige, at som jeg sagde, så har vi færdige testresultater omkring midt december på UC Davis. Så skal vi lave en indsendelse til FDA, og så tager det noget tid. Og om det tager 2 uger, som det gjorde i starten, eller tager 2 måneder igen, det ved jeg ikke, Tue, og investorer, det er jeg ikke helt klar over. Men vi begynder allerede på det tidspunkt, hvor vi indsender, hvis vi ser, at vi har de rigtige resultater, og begynder at producere de her test. Og der har vi allerede nu 2 site, et i Tyskland og et i England, som er klar til at producere for os. Og det må vi have lov at sige, at vi kan producere måske 1 million eller 2 millioner om måneden af de her tests. Vi prøver selvfølgelig indtil, at vi er færdige med testen og får mere testkapacitet. Men testkapacitet er en af problemstillingerne, som vi selvfølgelig også kæmper med. Men lige i øjeblikket, der mener vi, at vi i hvert fald minimum kan lave 1 million om måneden af de her tests. Og jeg tror lige, du skal minde folk om, hvad prispunkterne er, så man kan sætte det i relief. Ja, prispunkterne det er, at vi forventer at charge mellem $15 og $20 per test. Ja, og det er jo, så det, altså det, jeg forsøger at få dig til at sige, det er selvfølgelig, det er jo en enormt høje tal, hvis det her det lykkes, kan man sige, for biomarker. Absolut, absolut. Altså, så er der jo ingenting af virksomhedens værdiansættelse, der står mål med det, hvis vi lykkes med de her ting. Vi er klar over, at en af de ting, som vi sådan rent strategisk salgsmæssigt fokuserer på, det er nogle specielle områder som elderly homes og mere specifikke ting. Det vi så gerne vil ud med lidt senere, det er en decideret hjemmetest. Men i første omgang er det der, hvor man kan kalde det semi-professionelle folk, der arbejder med det her, der kommer til at arbejde med det. Og vi regnede ud, bare for sjov skyld, elderly homes i USA, jamen bare det er jo knap 900 millioner årlige test, hvis vi tænker på det. Så det er et kæmpe tal, og jeg tror på, at det, der bliver vores strategi, det er jo at vælge noget, hvor at vi tror også, vi kan follow demands. Vi er ikke Roche, vi er ikke Abbott eller andre, der har større kapaciteter. Og det er klart, at på det tidspunkt også, hvor vi kigger ind i et meget positivt resultat,
Og der er vi jo i gang at snakke med nogen, og der er det jo ligesom vi har Roche og Siemens inde til at hjælpe os med gengæld distributionen, når det er klart, så kigger vi jo også for at se, om vi kan finde samarbejdere, der kan, samarbejdspartnere, som kan hjælpe os i forbindelse med COVID-19. Vi kommer aldrig nogensinde til at kunne accelerere så hurtigt, som vi skal, og derfor så har vi været meget overvågne om og allerede nu at begynde at have snak med nogle mennesker, som eventuelt kan hjælpe os. Fordi to spørgsmål. Det ene er, der er jo sket noget her i over de sidste 2 uger med en vaccine, så kan du sige lidt om, hvordan ser du det billede i forhold til det her? Og det andet er, I er jo netop ikke alene. Der er masser af andre, som også har fået godkendt test til hjemmebrug. Eller jeg ved ikke, om der er masser af andre, men der er andre. Kan du prøve at adressere de to spørgsmål? Det tror jeg, ja, jeg vil starte med masser af andre. Der er en masse test derude. Desværre så er der nogle af de her antigen-tests, som andre kører, som fokuserer på selve virusen, ind i midten af virusen. Det hedder nuclear capsid, men ind i midten af viruset. Og det der er ulempen ved det, det er, at du måler faktisk en hel familie af covid-sygdomme. Og en af dem, det er ganske almindelig influenza. Og derfor så ser vi i den danske medie, at man snakker om, at man har en sensitivitet på 50-60%. Og det er selvfølgelig problematisk. Vores mål er det, der hedder et spike-protein på SARS-CoV-2. Og SARS-CoV-2, det er det, vi alle sammen går og kalder COVID-19. Det spike-protein er også det, som alle dem, der prøver at lave vacciner, prøver at fokusere på. Og derfor så håber vi på, når vi ser vores resultater uden for laboratoriet. Vi har jo set vores i laboratoriet, og det ser jo fantastisk flot ud, men væsentligt er, hvordan ser det ud, når det kommer ud og bliver behandlet i UC Davis. Og vi håber selvfølgelig på, fordi vi er meget dedikeret til de her spikes. Det er faktisk 2 af dem, vi måler. S1 og S2. Og hvis det er rigtigt, jamen så bør vi være mere sensitive. Vi bør være mere specifikke og derved mere acceptabel for sundhedssystemer rundt omkring end den debat, vi har set i Danmark. Hvis vi kigger på vacciner, så er det således, at vi ser en masse af vacciner, der kommer ud. Lad os se, hvornår de rigtig kommer ud og kommer ud i befolkningen. De kommer vel engang i begyndelsen af det nye år. Men vi skal stadigvæk huske på, at for at bevare en sund befolkning, så skal der testes en masse. Fordi vi skal op på over 50% af befolkningen for at blive vaccineret, før vi begynder at skabe en eller anden form for immunitet. Og det kan jeg fortælle dig, at med nogle af de vacciner, jeg har set, jamen, så tror jeg, det bliver meget vanskeligt, fordi der er nogle af dem, der skal opbevares i meget høje kuldegrader, inden de bliver brugt. Det vil sige, at de ikke kan blive brugt hos den praktiserende læge. Så der er nogle ting her, så jeg tror stadigvæk, at testen vil være relevant i forholdsvis lang tid. Derudover så vil jeg også sige, at det, at vi har lavet det her instrument, gør, at når der kommer en mutation, for det gør der. Du siger, det behøver sikkert være mink. Det kan være alt muligt andet, der kommer en mutation fra. Jamen, så har vi et instrument, vi forholdsvis hurtigt kan bruges til at detektere den her mutation. Vi håber selvfølgelig på, ligesom alle, at de her vacciner, der kommer ud, kan klare de fleste mutationer. Men lidt ligesom influenza, og uden at sammenligne med influenza, så ved man jo, at man har lavet mange forskellige vacciner til influenza. Og jeg tror, du kommer til at se det samme billede på COVID-19. Og derved så tror jeg, at testen er ikke bare noget, man skal kigge på det næste år. Det er noget, man skal kigge på over længere sigt. Så du forestiller dig ikke, at det her bliver sådan en one-trick pony, og så har I et år af meget høj omsætning, og så er det over. Det er faktisk en lang bane, du ser det her på. Jeg ser det som en lang bane. Jeg tror, der er selvfølgelig her, hvor man ikke helt har kontrol på pandemien, tror jeg, du kommer til at se et kæmpe forbrug. Og forhåbentlig, når der kommer kontrol, som vi alle sammen håber på pandemien,
så vil der være de her udfald, og så vil du se en ny mutation, og hvor man skal til at lave en ny vaccine, og så vil du se det igen. Så jeg tror, det er over en længere årrække, vi kommer til at se, at der er behov for diagnostiske test. Så har jeg lige et par spørgsmål her. Altså der, jeg har selv set fald, de er ude og bruge Abbott-test. Det er i hvert fald en, der skriver her. Og hvad kan man sige, det vil jo have en kæmpe skala. Kan I ligesom følge med på den konto der? Altså bliver det, jeg tror mere spørgsmålet går på, om jeres konkurrencesituation, om den så også vil ændre sig kraftigt, fordi de andre er så store. Nej, det tror jeg ikke. For det første, den Falk har fra Abbott, det er en nuclear capsid, og det er den, der får tæv i pressen omkring den sensitivitet. Så det er jeg ikke så bange for, i hvert fald er sådan ikke price performance med Falk. Vi har selvfølgelig ikke de muskler, og det er jo derfor, vi snakker med nogen, for at se, om de kan hjælpe os, eller hvad er andre alternativer, vi kan finde på at lave med større virksomheder. Fordi vi har ikke musklerne til at producere 50 millioner test om måneden, som jeg ved, Apple har. Nej. Okay, fair nok. Ved du hvad, der er simpelthen rigtig mange spørgsmål til det, men jeg tænker lige, vi sådan en ordentlig fairness, vi lover jo det her, det kun skal tage 20 minutter, så vi lukker lige det afsnit om COVID-19 nu, og så tager vi lige jeres milestones for 2020 og slutter af der, Peter. Ja, milestones er at få den her kliniske evaluering af vores COVID-19 på plads inden årets udgang. Det er at få vores dipstick færdig. Det er stadigvæk indrullere og blive færdig i Q1, så vi kan sige, at det der er vores key-produkt, som der også er en fantastisk mange muligheder i, submittet i Q1. Og så, ja, vi maintainer vores guidance, og for folk, der har kigget tingene igennem, kan se, at det bliver et stort fjerde kvartal. Jamen, det ved vi godt, det gør. Men vi har en masse af ordrene, der ligger inde, så vi er confident, at vi kan beholde vores top-linje guidance. Men vores EBIT guidance, det ser rigtig fint ud. Der har vi ingen problemer i forhold til at holde de minus 73 millioner. Så vi synes, vi har haft indtil videre et fantastisk år. Ja, det må jeg sige. Hvad jeg tror, vi slutter den der. Jeg beklager, at jeg ikke kunne tage alle jeres spørgsmål, men Peter, jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til at gentage seancen omkring COVID-19, fordi der er virkelig meget interesse omkring det, og der er rigtig meget. Det synes jeg, det tager jeg lige til. Du siger bare til, så er vi til stede. Tusind tak, fordi I var med, og vi lægger det her op lige om kort tid. Tusind tak. Tak for at vi ses. Hej.